It's too ugly. I can see the inside. Forward to my way. Har du taget billede af bruden nu? We will just burn the shoes. Just a liar. For Rasmus, hvad er det, du har gang i? Jeg ligger lidt på Facebook. Jeg filmer. Hvorfor tager man egentlig sløret? Skal vi lige have et par ord med på vejen? Ja, kære Torbjørn og Selena, tusind tak for en dejlig aften. Dejligt at møde jeres venner. Rigtig dejligt. Karina, har du et par ord med på vejen? Jeg havde planlagt det. Har du et par ord med på vejen til hovedparret? De fortjener det bedste, fordi de er de bedste. Guldkorn. Hvad med dig, McCann? Har du et par ord til brudeparret? Hvad? Har du et par ord til brudeparret? Nej, jeg var da med til at klippe en slips over. Det kan jeg også gøre. Ejliv, skal de lige have et par ord med på vejen? Skal brudeparret have et par ord med på vejen? Det er ikke så godt. Har du et par ord til brudeparret? Jeg har sådan holdt en fin tale. Ja. Det blev ikke lige taget med. Ja. Nå, så kan jeg godt. Kan du godt lide? Ja. Jamen, Torbjørn, tak for lang tid, hvor jeg har altid kunne ringe op til dig og spørge om hjælp til diverse ting. Om det så var
om hvordan man skulle takle, at man hørte det, eller hvordan man lige skulle takle, at de andre i ens omgangskreds, de ikke lige drak whisky. Så tak for det, og Selena, tak fordi at du gider at tage dig Torbjørn, når han drikker whisky. Nå, det var godt. Har du et par ord til brudeparret? Bare et smil. Jeg smiler alt, hvad jeg kan. Ja, det er også dejligt. Ja. Har du et par ord til brudeparret? Et par ord til brudeparret? Har du et par ord til brudeparret? Nej, det var så okay. Har du nogle ting, du lige kan sige til brudeparret? Ja. Torbjørn og Selena. Jeg er super glad for jer, og det er dejligt at få hinanden. Og 5 svin i jeres retning, og holde hovedet lige i vandet, og passe rigtig godt på jer selv. Og hvis I ikke kan finde ud af det, så ringer I bare, så skal jeg nok hjælpe. Tanja, skal brudeparret lige have et bord med? Skal de lige have et bord med på vejen, brudeparret? Hej Torbjørn og Selena. Tillykke på dagen. Jeg håber, I bliver glade for alle jeres billeder. Alt er dokumenteret. Det har været en dejlig dag. Tak for mad. Tak for drikke. Held og lykke fremover. Bye bye. Tillykke. John, har du lige et par ord til brudeparret? Okay. Jeg er når jeg er ude på arbejde, så går jeg gennem sådan små gader og sådan noget. Vi tager den nu stille og rolig udgave. Ida var, get out of my spotlight. Du skal kamera på mig, kamera på mig. Tillykke! Tak! Ja.